Endnu et hotel og endnu en hoveddør til en del af livet som professionel tennisspiller. Hej, kom indenfor. For Caroline Wozniacki handler livet om tennis og hoteller. Godt nok skifter værelsesnummeret fra uge til uge, men hotelværelserne er blevet den 18-årige danskers hjem det meste af året. Så nogle gange kan man jo godt blive træt af hoteller og sove i forskellige senge og sådan. Nogle gange vil man også bare gerne hjem og ligge i sin egen seng og bare kunne få lov til at sprede sig helt ud. Åh, det er en god sang, det her. Så har jeg ikke så dårlig musik, som jeg lige ved. Det er bare min søster, der er. Skru lidt højere. Okay, det er svært at vælge farve, altså. Den er meget flot, den her, ikke? Den der er flot, ja. Den her er også rigtig flot på. Denne uges tennisopgave er lidt anderledes end normalt. For en gang skyld er Caroline Wozniacki hjemme i Danmark med mulighed for at være sammen med familie og venner, og ikke mindst sin bedste veninde Malou Eidesgaard, der også deltager i turneringen. Jeg er ret vildt til at se, at jeg sidder på sådan en kæmpe plakat. Åh, der hænger jeg. For søren. Åh, slikmix. 100 gram, 7,95. Hvad? 100 gram, 7,95. Det er en god sang. Klapsalver til Caroline, der vinder karrierens tredje WTA-titel. Hun vandt i Stockholm, hun vandt i New Haven. Nu vinder hun i Tokyo. Hun er stærk, hun er sej, og hun er fra Danmark. For et år siden var Caroline Wozniacki endnu et navn i en lang kø af unge, talentfulde tennisspillere, der håbede på det store internationale gennembrud. Men fire solide Grand Slam-præstationer og ikke mindst tre turneringssejre på WTA-turen har skudt danskeren ind blandt verdens allerbedste tennisspillere. Så det har jo været et fantastisk år med mange gode resultater. Og, altså, jeg tror, den hver drøm at få lov til at ligge så højt, som jeg ligger nu. Det er stadig ikke helt godt for mig, at jeg ligger helt nummer 12, fordi det synes jeg er rigtig flot. Selvom dagene, hotellerne og hallerne ligner hinanden, så er der meget, der er ændret i løbet af det seneste år. Jeg er stor fan af dig. Okay. Ja, det er selvfølgelig nogle gange meget sjovt, at man kommer ud på gaden, og så råber folk efter en, og super godt gået, og tillykke, og alle mulige ting. Så det er jo selvfølgelig sjovt. I dag har hun plads i toppen af tennishierarkiet. Danskerens navn og tennisketcher giver nu de bedste i verden sved på panden. Jeg tænker bare, Karin, i dag. Du er bedre spiller. Okay. Du skal holde nerver, du skal blive afslappet, du skal tage de ritualer, som du kender godt, at du skal blive afslappet, hoppe lidt og tage pulsen ned. Og godt forstå, at det er første gang i Danmark, og du vil vise, at du er god spiller. Alle sammen kender godt, at du er god spiller. Du er nummer 12, så du kan godt kun tage på her. Den anden kan godt kun vinde. Så jeg tror, at du skal kigge faktisk i den retning. Det er vigtigste i dag. Man har også lagt mærke til, når man går ind på banen, at folk har mere respekt. Det er ikke sådan, at de tænker, okay, nu fejrer man bare mig ud af banen. Nu er det virkelig taktik og kæmpe for hver bold. Så selvfølgelig bliver det også sværere at vinde, fordi nu kigger folk i detaljer og sådan. Men på den anden side, det er jo, altså, når man er nede helt deroppe, så ved man, at det følger med. Og alle vil gerne slå en. Danskerens første kamp i Nordea Danish Open trækker godt 2.000 tilskuere, som alle er kommet for at se verdens nummer 12 i aktion. Publikum får, hvad de har betalt for. En sikker dansk sejr, et smil og en autograf til samlingen. Tak. Jeg skal lige overskrive autografer. Forresten, jeg tror, det ligger min taske i omklædningsrummet.
Endnu en dag som professionel tennisspiller er ved at være forbi, og Wozniacki har slået endnu en sejr ind i statistikken. En statistik, der gerne skulle sørge for, at Caroline Wozniacki kommer nærmere det mål, hun nu føler sig god nok til at sige højt. Jeg tror, ligesom mange andre kunne jeg godt tænke mig at blive nummer 1 i verden og vinde nogle Grand Slams. Det tror jeg, det vil være helt fantastisk.